folkens, og velkommen til Simons. I dag vil jeg fortælle noget om mit internet, og det er slet ikke fordi jeg vil blære mig. Nej, tværtimod. Jeg vil demonstrere hvorfor det tager mig så lang tid at uploade lige i øjeblikket. Vi har virkelig noget dårligt internet, og jeg vil lige vise det her. Yes, den har fået en god server. Min ping er på 26, og jeg downloader med næsten 5 megabits. 4,60 er den sådan normalt. Ja. Min upload derimod er virkelig ringe. Den er så ringe, jeg vil sige, at det er lige før det vil være ligegyldigt at overhovedet have den. Det er på 0,36, og en video på cirka 15 minutter bliver uploadet på omkring 6 timer, hvilket jeg overhovedet ikke har tid til. Så jeg skal nok prøve at se, om jeg kan gøre det her bedre. Og indtil videre, jeg håber jeg kan leve med det, men jeg kan altså ikke uploade videoer hver evig eneste dag. Beklager meget. Vil rigtig gerne. Men jeg håber I kunne lide den her video, og det gav jeg lidt en forklaring på, hvorfor mit internet er så ringe, og hvorfor jeg ikke uploader videoer så tit. Men I må have det rigtig godt til næste gang vi ses. Bye bye.